Hvordan tilføjer man en tilbagevendende tidsplan for sit team? For at tilføje en tilbagevendende plan for dit team, skal du navigere til siden for tilbagevendende plan og klikke på Tilføj-knappen i øverste højre hjørne. Vælg de medarbejdere, der skal være en del af planen, og tilføj eventuelle nødvendige noter. Vælg startdato og tidspunkt for vagten, og husk at angive en slutdato. Med funktionen til tilbagevendende planer kan du oprette planer, der gentager sig med bestemte intervaller, dagligt, ugentligt, månedligt eller årligt. For eksempel, hvis du har en ugentlig vagt, skal du vælge ugentligt og vælge de specifikke dage i ugen, hvor vagten skal gentage sig, såsom mandag og torsdag. Vagten vil derefter gentage sig hver mandag og torsdag, startende fra det angivne startdato og tidspunkt. I afsnittet for tilbagevendende varighed har du 3 muligheder. Aldrig betyder, at vagten vil forekomme uendeligt. Dato betyder, at vagten vil forekomme indtil en bestemt dato. Og efter giver dig mulighed for at bestemme antallet af vagter, før planen stopper. Her er der 2 typer af generering: manuel og automatisk. Du kan vælge, hvor mange vagter du vil generere ad gangen. Når du har foretaget din valg, skal du blot klikke på Udført-knappen. Hvis du har brug for at foretage ændringer, skal du klikke på vagten og derefter trykke på Rediger-knappen i øverste højre hjørne. Bemærk, at ændringer kun vil gælde for nye vagter og ikke for allerede genererede. Foretag dine ændringer og klik på Gem for at bekræfte dem. For at slette vagten permanent, skal du blot klikke på Slet-knappen.